forsonet med den jeg er. Godmorgen, kære medkriger i denne faste ansigt til ansigt med Jesus. I går så vi på, hvordan Jesus har fået navnet over alle navne, hvordan han er blevet ophøjet over alle andre navne og alle andre magter skal bøje knæ for ham, hvordan han, som han selv sagde i missionsbefalingen, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Så på, at det var al myndighed, al magt har han jo i forvejen, al magts Gud. Men al myndighed, rettigheden, den lovmæssige ret til at gribe ind og virke overalt på jorden, som overtrumfede synden og oprøret og alt, hvad vi har gjort, fordi han betalte prisen for det, så han kunne gribe ind alle steder. Det så vi i går. I dag skal vi se på noget, som kommer i forlængelse af det, men som er en lidt mere personlig historie for mig. Det er en af de vigtigste baggrunde for denne faste, som jeg nu leder. For et lille års tid siden, så læste jeg en bog, som hed Defining Moments af Bill Johnson. Defining Moments betyder sådan livsbestemmende øjeblikke, livsafgørende øjeblik eller noget. Og bogen er sammensat, nærmest et slags kirkehistorisk bog, der fortæller om 13 forskellige personer fra kirkehistorien, som har rystet nationerne. Folk, som blev spydspidser i vækkelsesbevægelser, folk, som Gud brugte til at vende op og ned på nationer. Og det, som forfatteren vil, det som Bill Johnson vil med bogen, det er, at han i hver eneste kapitel går efter at se på, hvor var det afgørende øjeblik, der gjorde, at de her vækkelsespersoner gik fra at være i gåsøjne almindelige kristne, som kom i kirke og bad og tjente Gud og lagde deres liv ned for Gud, til at være nogen, der bar noget over sig, som rystede nationerne. Og han nåede frem til at skrive bogen ud fra de her defining moments, de her livsbestemmende øjeblikke, de her møder, som mennesker havde med Helligånden eller Jesus, som ændrede dem, som radikalt opgraderede dem og gav dem noget. Og for hver eneste kapitel, jeg læste med historie efter historie, der bare fortalte i den persons liv, som førte til vækkelse i Wales, eller vækkelse i USA, eller vækkelse i Afrika. I den persons liv var der det her møde, der gjorde, at de gik fra det sted, de var, til at Gud fuldstændig opgraderede dem. Og det vagt noget i mit hjerte, og begyndte lige så stille at justere min tænkning i forhold til bønnen. Som I ved, så leder jeg faste for Danmark og startede det for lidt over 5 år siden, og er også med i ledergruppen omkring Bedehus Danmark. Og jeg har, hvis jeg skal være ærlig, hele tiden tænkt, at vi går efter vækkelse i Danmark, og vi arbejder frem mod det, ved at vi skridt for skridt får mere og mere bøn og faste og målrette søgen efter Gud i Danmark. Og jeg tænkte, at det var noget, som Gud velsignede, og at han ville fremme. Og jeg er ikke uenig i det. Men igennem bogen der, og de der historier, der førte til den ene vækkelse efter den anden, så vagt mit hjerte for, at Gud har en højere vej. Og så jo mere jeg begyndte at blive grebet af Jesus, for det er jo det, det førte mig til. Og jo mere jeg studerede ham, jo mere jeg så, at han har jo sejret. Og et eller andet sted, så kunne jeg se, at det jeg tænkte med de her opadstigende bøn, mere og mere bøn, og vores udholdenhed og vores trofasthed, at det på en måde var, at jeg var tænkt, at vi skulle have skabt en ny sejr. Et nyt gennembrud, og så ville vores gennembrud føre til vækkelse i Danmark. Men jeg så, at hvis Jesus har fået al magt i himlen og på jorden, hvis han har navnet over alle navne, hvis han har sejret over alle fjender, som nævnes kan, så gælder det for Danmark. Så har han allerede betalt prisen for vækkelse i Danmark, og så er der ingen grund til, at vi skal skabe et nyt gennembrud. Nej, vores opgave er i stedet at få sådanne møder og komme så tæt på Jesus, at han kan dele sin sejr med os, at han kan dele sine nøgler med os. Ligesom vi så det med Peter i går, at han fik en åbenbaring fra himlen af Jesus, og på baggrund af den åbenbaring siger Jesus til Peter, du er Peter, på den klippe vil jeg bygge min kirke. Jeg giver dig nøgler, himmerigets nøgler. Gud står klar til at give os lignende ting, og jeg tror på, at det er den hurtigste og bedste vej, den vej, som Gud har tænkt for os. Hvis vi skal se vækkelse i Danmark, så er der enkelte personer, der er nødt til at bryde ind,
til at have møder med Gud, til at søge hans ansigt, til at de kommer så tæt på, at Gud kan dele, at Jesus kan dele sin sejr med os og give os nøgler, som vil ryste vores nation. Jeg har lyst til at dele en enkelt historie fra en af de personer, som er med i bogen, fra Heidi Bakers liv, som jeg synes viser tydeligt, hvad det er, jeg tænker. Heidi Baker og hendes mand Roland var i mange år ganske ukendte. De var missionærer, havde været forskellige steder, hvor begge to var veluddannede. Og så var de blevet missionærer og kaldet af Gud til at tage til Mozambique. I første omgang, så var det faktisk Guds ledelse til Heidi Baker til at tage ned og bare være sammen med de børn, der levede på gaden og lære om Guds rige for dem. Så der sad hun på gaden der sammen med dem. Det førte i løbet af nogle år til, at de fik lavet nogle børnehjem, havde 120 børn. Hun var ikke, og de var ikke et navn på det tidspunkt, som var almen kendt ud over den kristne verden. Og hun knoklede dernede og gav alt, hvad hun havde ind i de her forældreløse børn og ind i de her forfærdelige omstændigheder, der var nede i Mozambique. Og på et tidspunkt var hun blevet så træt, at hun sagde til Gud, Gud, jeg har simpelthen lyst til at bare smide det hele og få resten af mit liv at arbejde i et almindeligt supermarked hjemme i USA. Jeg orker ikke mere. På det her tidspunkt havde hun også fået sådan en dobbelt lungebetændelse, så hun var rigtig syg også. Og så skulle hun tage sig af de her 120 børn sammen med et begrænset antal medarbejdere, de havde. Men på det tidspunkt, så hørte hun om Toronto i Canada, at der var sket en vækkelse, der var brudt ud. Hun var så sulten efter Gud og så desperat efter et indgreb. Så selvom hun var klar til at smide tjenesten og syg, så mærkede hun bare, at jeg er nødt til at komme derhen. Men de havde ikke penge til det. Gud sørgede så for, at Roland, hendes mand, kom dertil. Og han fortalte jo om, hvordan Gud gjorde store ting, og Gud virkelig blødgjorde hans hjerte. Han græd og græd derhen i lang tid. Og Heidi hører om det her og bare bliver mere og mere sulten. Jeg er nødt til at komme og få et møde med Gud i Toronto, der hvor han er nær. Hun fortæller blandt andet en historie, hvor hun kører i sådan en rundkørsel og råber højlydt til Gud. Gud, du er nødt til at få mig dertil. Jeg er nødt til at komme dertil, selvom de ikke havde nogen penge. Og det sørger Gud sig for. Han baner en vej for, hun kommer dertil. Og det første, der sker, da hun kommer dertil, er, at hun kommer ind i bygningen til et møde. Og så står der en op på scenen, der får et kundskabsord, og så siger, der er lige kommet en missionær ind, som har dobbelt lungebetændelse. Og Gud vil helbrede dig nu, så træk vejret dybt. Og det gjorde hun så. Træk vejret dybt, og øjeblikkeligt var hun helbredt. Og hun fortæller, hvordan hun oplevede afskillige forskellige livsforvandlende ting i løbet af den uge, hun var der. Men den, som ramte mig mest, og som jeg tror ændrede mest, det var, at hun havde et syn af Jesus. Hun så Jesus, og bare synet af Jesus gjorde hende skrub forelsket. Bare Jesus, der stod og kiggede på hende. Men så opdagede hun, omkring Jesus var der jo utal af børn. Der var børn hele vejen rundt om Jesus. I skal huske på, at hun arbejdede med de her 120 forældreløse børn, og havde givet sig så meget, at hun var ved at være så træt, at hun ikke orkede mere. Så synet af de her børn omkring Jesus, selvom det var skønt at se Jesus, var sådan, at hun begyndte at råbe, nej, nej, nej. Men alligevel, synet af Jesus gjorde, at hun kom tættere på ham. Og ud for ham, så kiggede han dybt i øjnene. Og så tog han fra sit brudte lame, så tog han noget af sit kød ud. Og så gav han det til hende, og så sagde han, spis mit kød. Og sagde, jeg døde, for at der altid skulle være nok. Hun tænkte, hun fik det der kød i øjnene, og tænkte, det er jo godt nok ulækkert. Men hun oplevede det, hun spiste, at det blev til brød, og det blev mangfoldigt gjort, så det kunne gives videre til andre. Så tog han et bager, meget simpelt bager, ikke noget kunstfærdigt eller noget. Og så tog han fra sin side, og der var blod og vand, der kom ned i det bager. Og så gav han det for at drikke, og så sagde han, at der ville både være herlighed og lidelse forbundet med det. På mange måder tror jeg, at det var Jesu møde med hende, hvor han nærmest at sige, mit barn, jeg vil gerne give dig i Mozambique. De børn, du arbejder med, er bare startskuddet. Jeg har så meget mere til dig. Og hendes store nej, som hun råbte ind i den kirkesal, blev til et ja i mødet med Jesus, der bare elsker mere, og løftet fra ham, at der altid ville være nok, og hans død, som bare ændrede alt. Det møde ændrede Heidi Baker, så hun gik hjem, og så brød
vækkelsesagtige tilstand ud. De første år i Mozambique havde de plantet et par menigheder, men i løbet af de kommende år var det tusindvis af menigheder, der blev plantet. De oplevede et gennembrud. Så mange syge, der blev helbredt, døde, blev vagt. Gennembrud, og hun blev et navn, der blev kendt ud over hele den evangeliske verden. Omdrejningspunktet i det hele var et møde med Jesus. Et sådan møde med Jesus, hvor Jesus kunne formidle sit hjerte og give nøgler. Det var det, det var. Give nøgler. Og når jeg hører sådan en historie, så tænker jeg, Gud, giv os sådan møder med dig i Danmark. Lad der være enkelte mennesker. Lad mig være en af dem. Lad andre være en af dem. Hvor vi møder dig på en måde, hvor du kan virkelig formidle dit hjerte for mennesker i Danmark. Hvor du kan give os nøgler og myndighed og løfter, som ryster os, så vi kan bære noget fra dig. Så at du kan betro os med vækkelseskraft, så du kan betro os med salvelse til at vende op og ned på vores nation. For sandheden er, du har sejret, du har betalt prisen for vækkelse i Danmark. Og du længes bare efter en brud, nogle venner, der vil komme tæt nok på dig, så du kan dele dit hjerte, din sejr, din myndighed og dine nøgler med os. Så det beder jeg om i Jesu navn, at du må blive en af de personer, der får sådanne møder med Jesus. At du må få en forventning til møder, som går ud over bare, at det er hyggeligt at møde Jesus. Jesus har navnet over alle navne. Jesus har en myndighed fra en helt anden verden. Han er Gud selv. Og han har sejret over alle omstændigheder og magter. Og han er i stand til at give sin kirke en sådan rystelse og en sådan kraft. Og hans metode har altid været mennesker. Kirken søger efter metoder, kirken søger efter måder at gøre ting på. Gud har altid søgt efter mennesker. Han fandt Abraham, da han skulle starte sit folk. Han fandt Moses, da han skulle redde sit folk. Han fandt David, da han skulle genoprette nationen og få nogle sunde konger. Han fandt Jesus, valgte Jesus, da han skulle frelse alle. Han fandt Paulus, da han skulle starte hedningmissionen. Han fandt Johannes Døber, da han skulle bane vejen for Jesus. Guds vej af mennesker i Danmark, det han har brug for, det er enkelte. Måske bare én. Gud søgte efter én, der kunne stille sig i gabet. Guds måde af mennesker. Jeg velsigner dig til at blive et sådan menneske, så at du kan have møder med Jesus, så at din vandring kommer til at ryste vores nation. Amen. Et i fred, et liv forsonet med den jeg er.